Velkommen til den her video. I dag der er jeg her i mit hus. Jeg skal til at lave på en måde en vlog. Så jeg håber, at I vil tage godt imod den. Og hvis det er, at du kan lide den video, så må du markere ikke det som et like og tryk på den her røde knap. Den her abonnere og tryk på den her klokkelys dernede. Og så tryk til alle notifikationer til og tryk gennem bagefter. 2 sekunder. 2 sekunder. Så er jeg tilbage igen. Det er egentlig ikke så vigtigt, men jeg siger det bare alligevel, det var min hund, der Bob. Men ja, det jeg skal lave i dag, det er, jeg har startet med at tænke, hvad skal jeg lave i dag for en video. Og så kan man tænke om, hvad med alt det, jeg laver på en dag? Nej, alt det, jeg laver, når jeg ikke filmer. Men så tænker jeg, hvorfor ikke lave på en måde en video med en dag med Andreas. Så ja, klokken er lige nu, kan I se, klokken er lige nu 10:55. Så ja, jeg har ikke fået morgenmad, så jeg er sulten. Og jeg har heller ikke fået tænder. Men som I kan se, så har jeg fået tøj på. Lige her. Jeg har fået en bluse på og bukser på. Så, men jeg har ikke strømmer på nu. Men ja, jeg tænker, at jeg laver lige noget mad hurtigt. Og så får jeg fundet ud af, hvad jeg skal lave. Som, ja, vi ses lige om lidt. Hej. Og der kommer også nogle clips fra. Så jeg håber, at I vil se mere af det her. Og sige, det har jeg sagt. Har jeg sagt det? Nej, jo, det har jeg. Ja, vi ses. Hej. Ja, så har jeg lavet min mad. Så står vi sammen med Mikkel. Så er der Jules Gaming med til at spise. Okay, hvis du lige skal give en kort forklaring om, hvem du er. Det er en virkelig luksus lejebus. Så er jeg tilbage igen. Det er begyndt at være det tidspunkt, hvor folk de spiser. Men jeg ser fodbold med de her gutter. Hamlet, Daniel, Stefan, min storebror, Mathias. Den ved jeg ikke, hvad hedder. Men ja, jeg skal til at snart. Der kommer snart nogle flere, så ja, jeg tænker, at jeg klipper lige indtil, at jeg... Nej, til de kommer. Så er det tid til at crossbar. Jeg ved ikke, hvad... Og hvis jeg ikke ved, hvad crossbar det betyder, så betyder det overlægger. Så let's go! Prøv igen. Anden forsøg. Tredje, og måske sidste forsøg. Fucking ærgerligt forsøg. Okay, lige nu har vi været ude og spillet fodbold med nogle af vores venner. Ja. Og nu skal vi til at spise. Så der kommer lige nogle clips herfra. Hej. Okay, lige nu er mig og min storebror, vi skal sove hotel. Jeg skal få sove hotel for første gang. Og lige nu er vi i gang på vej derud. Så... Og det er alt første gang, jeg skal sove selv, så jeg glæder mig vildt meget. Og vi skal overhovedet ikke lave en prank på ham, overhovedet ikke. Nej, det skal vi ikke. Er det lukket? Men, ja. Det er koldt.
Vi skal så tøj Og kravle ind. Hvad? Der skulle jeg kravle Jeg ind. tror, jeg sagde, at der er godt nok mange edderkopper på. Har vi håbet for en dyne ud til dig? Åh, Nej, en dyne. det er faktisk stort. Ja. Hov, undskyld, der kommer lige et klippe. Jeg vender lige om. Nej, den er sådan. Find din dyne. Du henter lige dyne. Det kommer, ja. Du kan bare bruge min telefon til at lyse på dig. Ja. Nej. Jeg tænker, vi laver en prank på. Vi laver en prank på. Ja, det er små virkelig morder. Så ja. Jeg kan løbe over ind. Han er gået nu. Ej, jeg har sådan bare. Fuck. Hvor er det bare det? Fuck, det var creepy. Hvor skal jeg stå hen? Jeg ved ikke, hvor jeg skal stå. Ej, det er ribt her. Hvor skal jeg stå? Jeg står lige herovre, jeg kan. Jeg står lige her. Så står jeg lige sådan her. Så han kommer. Sådan her. Okay. Jeg tænker, at jeg filmer lidt, når han kommer. Okay, hej. Okay. Det gik ikke lige så som forventet. Det var ikke noget, jeg egentlig havde planlagt. Det var noget, jeg kom i tanke om. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak for denne video. Det var bare lige en dag med mig. Håber I nød denne video. Godnat og sov godt. Farvel. Ja, det er godt. Nej. Men ha' det godt. Husk at like, subscribe, hvis I gerne vil se mere. Og tryk på den her klokke. Og så tryk på alle notifikationer til. Og så tryk gang bagefter. Og hvis du har gjort det, så velkommen. Giv et like, og så laver jeg en video om, hvordan man slår telt op. Ja. Eller i hvert fald, som I har en skide god nat. Skide god nat. Hej hej.